Jeg synes, de er begyndt at komme nærmere. Ja, Monika, vi har hele Rudolf-floden lige i hælene. Nu er der bare en måde at klare den på. Tarot, giv den efterbrænding med trinkrystallet. Jamen, den er blevet beskadiget på en eller anden måde. Jeg tror ikke, der er kraft nok i den. Giv den hele armen nu! Det går ikke, Questar. Krystallerne kortslutter. Jeg tror, de har fået problemer nu. Nu har vi den, Krolos. Ja, du kan ikke undslippe Krolos hævn. Lad dem ikke undslippe. Affyr alle lasermissilerne. De bliver angrebet af lasermissiler. Trinkrystallet er på en eller anden måde blevet aktiveret. Jeg synes, der sker noget med deres rumskib. Så må vi efter dem. De må ikke slippe fra os. Giv dem et ordentligt klister. Nu må de få lov til at drøne det på planeten med dinosaurerne. God rejse! Jeg håber ikke, der er nogen, der fejler noget. Vi ser ikke ud til at have fået nogen skader. Vores målere viser ikke noget. Vi aner jo ikke, hvad der befinder sig uden for skibet. Jamen, så må vi finde ud af det. Alle har ordre til at forlade fartøjet. Hvad må der befinder sig udenfor? En helt ny verden. Men der ser lidt primitivt ud. Ja, en af dem, som Krolos endnu ikke har ødelagt. Her er så smukt, at jeg vil ønske, at du kunne se det. Jeg kan se den fra mit indre blik. Og jeg føler også, at vi ikke er de eneste, der er her. Nej, se derhenne. Det ligner et par dinosaurer. Ja, det er det faktisk. Og hvis det er dinosaurer, så må det være en forhistorisk verden. Dinosaurer? Hvad venter vi på? Det må vi kigge nærmere på. Se til, at alle kommer godt i land nu. Og I der, lad være med at løbe for langt væk fra skibet. Youngstar, I må ikke gøre dem bange. Vi vil der intet ondt, min store ven. Valorianer, velkommen til jorden, som skal være vores nye hjem. Hvor er de Valorianer blevet af? Svar! Nu er der gået 2 dage, og vi har ikke hørt det ord fra dem. Umuligt. Mine styrker må kunne finde dem. Der er nogle mærkelige mennesker udenfor. Det må være dem på Valoria. Gå ud og klap dem ned. Hold inde med skydningen. Der er dinosaurer alle vegne. Prøv selv at se. Det er Questar, som ligger bag ved alt det her. Nu bliver jeg nødt til at erobre det hele, og bagefter kan jeg så tage tilbage med til mit eget rige. Hvordan får vi fat i krystallet, store Krolos? Vi må først finde valoranerne. Pas! Samt vores styrker. Hammerhead, se til at holde dig i omdrejninger. Så er vi klar til at drage afsted, som du befalede os, store Krolos. Fremad, march! Dette her bliver historiens største angreb, lige efter bogen. Ja, men det er ikke nok. Der skal noget ganske andet til. Det er fint, det der. Langsomt, langsomt.
Pas på, ro. Hallo! Hey, hvad er nu det for noget? Hey, hvorfor hænger der der, dingler? Nu skal jeg komme og snuppe dig. Hey! Gider du lige lande? Der er dinosauren. Dinosaurer, de er jo ikke så gode som maskiner. Dem ved, hvad man har. Det er også en ordentlig klump, ham der. Hey! Så lad os tage et par, der er et nummer mindre. Jeg troede faktisk, du var færdig med muren, Terret. Det var kun et par timer, så er den klar. Fint. Og når den så er færdig, så skulle der ikke være flere problemer med de tyrannosauruser. Hvad er det? Hør, skyderi. Det lyder, som det kommer ud fra dalen. Hvem kan det være? Det skal vi snart finde ud af. Denne vej. Få fart på, I tosser. Krulos venter jo på os. Sikke nogle skurke. Hvem kan det egentlig være, Questar? I denne verden burde der ikke være skurke, hva'? Så er det garanteret nogen ud fra rummet. Kan I to ikke prøve på at følge efter dem? Ha! Det er da nemlig mit speciale, at opspore små skurke. Kom om, efter mig! Lad os lige ordne de to støvsugere der. Naturligvis Krulos og dinosaurer med elektronhjerner. Nu er vi sørme rigtigt på den. Det må vi straks fortælles. Questar. Hvis det lykkes os at komme herfra med livet i behold. Fang de to valarier. Vi må gøre noget. Ja, og jeg ved lige præcis, hvad det er. Og hvis vi kan skyde de smadrer, se at få slukket det inden hele lejren brænder af. Han er her. Jeg kan føle det. Tyrannosaurus Rex. Hvis Rasp stod for mig i dag, skal han ikke ønske at opleve dagen i morgen. Nu skal du snart være min. Nu! Kom med en elektronhjerne! Og nu har valoranerne ikke en chance for at stoppe mig. Nu vil sejren blive min. Hurra! Jeg tror, at Rulons vil angribe os fra skoven. Her og her. Så skulle vi lave et modangreb herfra. Serena. Så er tiden vist inde. De skal også få sig en lille overraskelse. I skal ikke undervurdere Krulos. Han har besejret os før. Det gør han ikke denne gang. Jeg skal tale med Gunn. Hvad? Er du nervøs? Nej, men jeg er træt af at vente. Jeg skal også med ud at slås. Nej, du har en meget vigtig opgave. Så du må gå nu.
alt under kontrol. Ja, vi er klar til første halvleg. Lige så snart dommeren blæser i fløjten, så kører vi. Jeg tror, det bryder løs nu. Det skal blive skønt at kæmpe mod Krulers på lige vilkår. Prøv gang at se de idioter der. De går og dyrker Jorden, mens vi forbereder en krig. Det kan være en fælde. For det har jeg taget med i mine beregninger. Nu vil jeg tvære dem ud af deres krystalhavner i mit rige. Angreb! Alarm, nu kommer de! Det var som bare. Hvad med en lille kunstflyveopvisning? Rask! Af banen, din mokke! Prøv at lave en blød landing, dit store insekt. Hey, det er jo vores fly. Hallo deroppe! Kan I ikke lige skyde på det dæksel der? Hvis vi er hurtige, så er krystallet snart vores. Hvad? Krystallet er væk! Ja! Det hele duer jo ikke uden det. Det er nemlig det ikke gør, men det kommer aldrig til at virke i fjendehænder. Flyt dig, din folkepensionist! Dit syn vil ikke hjælpe dig. Du får jo aldrig fat i din skurk. For jer tre er der ingen fremtid mere. Nu er det slut med Ruleren-riget. Husk det, I skurke. Lad os komme væk! En dampvej, du har rejst for at blive slået ihjel, hva'? Pep! Den kendte du ikke, Hammerhead. Flyt dig lidt, Hammerhead. Jeg vil personligt have den store fornøjelse af at slå ham ihjel. Og du, min lille ven, nu er festen forbi. Ikke endnu, lille Krulers. Frister, du har voldt mig en masse besvær, men nu er det forbi.
Vi kan ikke standse dem. Serena. Bliv lidt tættere på. Prøv om du kan skyde computerhjelmen af dem. Slap dem ned! Rej dem ned! Jeg har fået nok! Hjælp! Lad mig komme væk! Hey! Bravo! Hey! Start! Vi har vundet et slag i dag, men der vil komme mange flere. Ja, og der bliver flere krige, som vi vil vinde. Vi er ikke mere valorianere. Vi er nu Dino Riders.